Där ser vi välkommen till ett nytt program, och detta är ett program om hälsa. Det vill säga ja, lite goda råd om hur vi alltid kan ha ett gott hälsobrev. Det kan ju självklart tillstöta oss något på olika vis, men vi ska försöka finna fram till i alla fall någon måder på hvorpå at vi kan løse problemet. Forresten så er det jo sådan, at egentlig alle lægemlige sygdomme, de starter ofte i det psykiske. Og ja, hvordan kan vi få det dårligt i det psykiske? For det kom jeg lige til at tænke på her, fordi man siger jo sådan, at at depressionen, det kommer af indestængt vrede. Og det tror jeg faktisk er veldig vigtigt at tænke på. Altså hvis det er sådan, at du er deprimeret, hvor kommer det så fra? Og et i hvert fald, det kan selvfølgelig være helt specielle ting, som har stødt til på en eller anden måde og så videre, men generelt så er det indestinkt vrede, og den kan jo for øvrigt også opstå på forskellige vis. Men det er faktisk en god ting at vige. Og så kan man jo så tænke, jamen indestinkt vrede, det vil sige, det er ikke så godt at indestinge sin vrede. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Men på den anden side set, så er det jo heller ikke så vældig godt at brasse ud med sin vrede hver gang. Det er jo ganske ubehageligt for vores medmennesker. Så det, som er vældig godt i den forbindelse, det er faktisk at først og fremmest blive fyldt med den hellige ånd, som kommer med fred og glæde. Og det er altså formidlet til mennesker ved den hellige ånd. Den hellige ånd får vi først og fremmest ved at tage imod Jesus Kristus som frelser. Og når vi så har taget imod Jesus Kristus som frelser, så kan vi lade os fylde af Guds ånd. Fordi selve det, der sker, når vi tager imod Jesus, det er egentlig, at Guds ånd nu forener sig med vores ånd. Og det betyder det, at vi bliver så et Guds barn. Ja, vi har lov til at kalde os Guds barn, siger Bibelen lige frem. Og det er sådan set en vældig god begyndelse, fordi så har vi selve, man kan sige, selve roden til glæden. Og det er sådan set en af de bedste midler til at holde vrede borte, og holde depressionen borte. Det er jo ikke så længe siden, man havde sådan en verdenskonference om had. Nu tror jeg faktisk ikke rigtig, at man nåede frem til noget resultat på det område, men det er egentlig ikke så vældig kompliceret, fordi det er bare, at hvis ikke vi bliver fyldt med kærlighed, fred og glæde, som er formidlet til mennesker ved den hellige ånd, ja, så er der god plads til had. Der er jo nok at blive utilfreds med, og verden er lave, og det kan man jo så selvfølgelig sagtens blive enig med en hel masse mennesker om. Det hjælper det faktisk ikke så vældig meget. Det, som hjælper mere, det er jo egentlig, hvordan vi skal begå os faktisk i denne verdens situation. Så det, som er afgørende her, vi er i gang med at se på netop disse forskellige ting, som Bibelen lover os, når vi tager imod Jesus som frelser. Så taler Bibelen om, at vi skal få gaver fra Gud. Jeg taler faktisk om åndelige nådegaver. Og det er sådan set det, som er afgørende her. Det er, at vi går ind. Du kan godt slå op faktisk igen i 1. Korinthebrev, det 12. kapitel. Så vil du se, her står nævnt forskellige åndelige gaver. Der står om ord af visdom, ord af kundskab, ord af tro, kraft til helbredelse. Og så står der om mirakler. Og så står der, foragt ikke profetiske budskaber. Og det er faktisk vældig vigtigt. Og så kommer det emne, som egentlig skulle være for i dag, og det er at bedømme ånder. Hvad er det nu for noget her? Det er altså en gave fra Gud at kan bedømme
Og for eksempel bedømme, og også sådan rent praktisk, bedømme om andre taler sandt, eller de lyver. Og det er faktisk veldig vigtigt. Men det, som jo måske det først og fremmest hentyder til her, det er, at og kan bedømme, om det, der tales af Guds ånd, eller af en anden ånds magt. Og akkurat det er jo noget veldig betydningsfuldt i dag, at vi virkelig ved det, hvad er det, vi står overfor, og hvad vil det sige at bedømme ånder, og hvordan kan vi bedømme ånder? Ja, det kan vi faktisk ikke. Det er derfor, vi har brug for en overnaturlig nådegave givet os som en gave fra Gud af. Og det er veldig afgørende, at vi kan bedømme det. Der står nogen for eksempel ting. Der står lige frem ud fra. Der var jo en speciel situation nok omkring Jesu tid. Det var jo veldig udbredt, at folk ville søge ind i den åndelige verden. Og så kunne der være nogen, der ligesom kom ind på kristne møder, og så kunne de faktisk næsten se ud, som om de var kristne. Og så var de der måske slet ikke alligevel. Vi har jo for eksempel et eksempel i Bibelen, hvor nogen de har fundet ud af, at det var egentlig ikke så dårligt at kunne gøre sådan ligesom Jesus. Og så prøver de at gøre ligesom Jesus han gør, men så viste sig, at det var slet ikke Guds ånd, de selv havde. Så der kunne de selvfølgelig heller ikke hjælpe andre. Og så siger faktisk dæmonerne til dem, ja, om Jesus. Jesus kender vi. Og om Paulus ved vi også besked. Men I? Hvem er I? Så får dæmonerne faktisk ind på dem, og de var ved at, ja, de blev skadet i hvert fald af det. Men de klarte så nok alligevel at omvende sig, og så få fat i Guds ånd, det vil sige, tage imod Jesus som frelser, blive født på ny, og blive en ny skabning i Jesus Kristus, og ved at blive korrigeret på den måde. Så det faktisk det samme kapitel her faktisk i Paulus' første brev til Korintherne, det taler faktisk om sådan en generel regel. Det er for eksempel, hvis der nu kommer en ind i din forsamling, og han er villig til at sige, Jesus er min herre, så er det tegn på, at han er ikke bunden af nogen andre åndsmagter i hvert fald. Han er ikke bunden af onde ånder eller noget lignende. Fordi så kunne han ikke sige, at Jesus er her. Og det vil så sige, at hvis du kan få ham til at bekende, at Jesus er hans herre, så vil de der åndsmagter faktisk forsvinde fra ham, for det kan de ikke lige høre. Så det er sådan set en god, man kan næsten sige sådan lidt tommerfingerregel, at derved kan man i hvert fald bedømme det første stykke. Og det er faktisk veldig, det er veldig afgørende, at vi ligesom får begyndt der. Vi skal nemlig komme ind på de næste to afsnit faktisk her i Bibelen. Og det næste afsnit, det taler om, hvordan, eller det at vi kan tale forskellige slags tungemål. Altså forskellige sprog, som vi ikke kender. Det hører vi om på pinsedagen, hvordan at disciplene de var samlet der efter pinsedagen, eller på pinsedagen var det jo. Det var jo at give et løfte faktisk. Jesus gav et løfte, at når han nu gik hjem til sin far i himlen, så ville han sende ned til jorden den hellige ånd. Og disciplene, de ventede faktisk vældig på det, så de var i stor forventning, og det var så samlet. Det var faktisk en flok af disciplene på 120 personer, der var samlet og tilbage Gud. Så pludselig så begynder de at tale i sprog, som de ikke kendte. Og det var faktisk løftet fra Bibelen af, der gik i opfyldelse.
de behøvede ikke selv egentlig at forstå, hvad det var, som de sagde. For det stod jo faktisk i den forsamling der, så var der mange forskellige nationaliteter faktisk. Der var, ja, der er sådan lige umiddelbart nævnt 16 forskellige sprog, som disciplene talte. Så her fik de faktisk en overnaturlig gave fra Gud til ikke bare at tale i et andet sprog, men til at tale i et andet sprog, som de måske ikke selv forstod, men som dem, som var til stede, forstod det. Jeg kan give et eksempel. For eksempel, jeg kendte en, som, det var faktisk en amerikaner, der var rejst til Finland, og pludselig så står han der på kajen i Finland, og han får sådan en lyst til at tale til folket, men han kunne jo kun sit stakkels engelsk fra USA, så det var ikke meget bevendt over i Finland, men pludselig så kommer der et sprog til ham, og det viser sig så, at han taler finsk faktisk, helt uden at kan finsk, så begynder han at tale finsk til forsamlingen, og de forstod, hvad han sagde, og det betød faktisk, at mange de tog imod Jesus som deres frelser, og de fik forkyndt evangeliet på den måde. Det var lidt af det samme der på tiden lige efter pinse, at de begyndte at tale i andre tunger, sådan at dem omkring dem, de tænkte, ja, det må jo være beruset, de her folk, fordi vi forstår jo ikke, hvad de siger. Men det var slet ikke det, der var galt. Så rejste Peter sig op midt i blandt dem, og så siger han, nej, de her folk, de er slet ikke beruset. Nej, det er jo også kun den tredje time på dagen, det vil sige klokken 9 om formiddagen, ikke også? Så det var unaturligt, om folk gik beruset rundt på det tidspunkt. Nej, her sker, siger Peter så, her sker det, som er forudsagt ved profeten, der forudsiger det. Og så siger han, i de sidste 10, så skal det være sådan, at mine sønner og døtre kan profetere, og de gamle skal drømme drømme, og Gud taler altså til mennesker igennem det. Og de var altså ikke beruset af alkohol, men man kan godt egentlig tale om en slags beruselse, fordi faktisk så er det slet ikke noget unaturligt for mennesker at gerne vil være beruset. Det, som bare er afgørende her, det står også i Bibelen, lad jer ikke fylde med sød vin, men lad jer fylde af den hellige ånd. Så der er faktisk en vis sammenligningsgrundlag mellem det at være fyldt med sød vin og så være fyldt med den hellige ånd. Så faktisk så kan det godt nogle gange virke sådan. Jeg husker en gang, jeg var nu sker det her selvfølgelig over hele verden. Det sker jo i Danmark, og tusindvis af mennesker i Danmark taler i nye tunger, eller som man også kan sige, taler i et sprog, de ikke selv kender. Det vil sige, at de får givet det sprog direkte fra den hellige ånd, og taler det så ud. Jeg husker en gang, jeg var på et møde over i USA, Og så prædikanten der, han bag jo så for mennesker, og når han bag for dem, så er ligesom om Guds ånd kom over dem, og der var forskellige manifestationer. Nogen begyndte at le højt, og nogen begyndte at græde, og nogen reagerede på forskellige måder. Nogen så ud, som om de var fulde faktisk. Jeg husker et tilfælde, det var en prædikant, der har haft sådan et møde hver dag en hel uge, og så på det sidste møde, så beder han, altså gæstetaleren, han beder så for stedets pastor. Og han var kommet under Guds kraft og har lagt på gulvet i ikke længere tid og kunne ikke rejse sig op, men de fik ham så op. Og han lignede faktisk akkurat sådan en beruset. Han havde de her briller på, du ved, og de hang helt ud på næsen, og han gik sådan set næsten rundt, som om han ikke rigtig kunne gøre fort. Men det var egentlig bare, fordi han var fyldt med den hellige ånd. Og så gjorde de det, at de løftede hans hånd. Du ved, det står, at vi skal lægge hænder på de syge, så skal de syge blive helbredt, og de kan også få hjælp på mange andre måder. Og det var faktisk det, der skete der. Altså, han
han så beruset ud, men når han, ja, bare hans hånd den nærmede sig af dem, som var i forsamlingen, så kom Guds ånd også over dem, og de også begyndte enten at tale i ukendte sprog, eller de begyndte at le, eller græde, eller juble, eller et eller andet, ikke også? Og det var egentlig bare, fordi de blev fyldt med den hellige ånd. Og jeg husker en speciel situation også fra samme kirke der. Det var faktisk også på det sidste møde, jeg var med på. Så pludselig så var det en, der sprang op på stolene, og så begyndte hun at råbe ud over forsamlingen, "Do you not recognize? This is time to preach the gospel." Altså, forstår du ikke, at det er tid nu, hvor vi skal gå ud og forkynde evangeliet? Så det råbte hun ud over forsamlingen, og det havde en sådan kraft. Og det var simpelthen, fordi den hellige ånd lå bagved. Så har det ligesom også en smitsom effekt. Og faktisk så er det samtidig både sandt og vældig vigtigt. Og det er faktisk tiden, vi også lever i dag. Det er, at vi skal gå ud og forkynde evangeliet. Det er tid nu at forkynde evangeliet. Og faktisk så er det egentlig noget af det, der sker nu her. Jeg er lige ved at tro, at det nu sker kraftigere faktisk, end det skete på pinsedagen eller derefter. I hvert fald så sker det i veldig stor udstrækning, at den hellige ånd kommer over mennesker, og så får de sådan en frimodighed til at vidne om Jesus. Og det er faktisk derfor, det sker i dag flere steder, hvor at folk bare går ud på gaden, og så begynder de at bede for de syge, og de bliver helbredt, og så begynder de at tale i tunger, og det smitter af på andre. De begynder også at tale i sprog, de ikke kender. Og altså, den hellige ånd fylder mennesker hvor som helst, ikke specielt i kirkerne, men lige så meget uden for kirkerne, og mest faktisk på gaden, og hvor folk nu går omkring. Så det er faktisk vældig udbredt akkurat i dag. Og det er fordi, at vi faktisk nu er kommet hen i den sidste tid. Faktisk så taler Bibelen om to regnperioder, hvis man kan sige det på den måde. Det vil sige, den hellige ånd sammenlignes jo vældig ofte med regn. Og der tales det om, at der skal komme regn vældig tidligt, og så skal der komme regn vældig sent. Og det, som tales om i Bibelen, det er, at der skal falde helligåndens regn, skal falde umiddelbart efter, at den hellige ånd er kommet til jorden. Vi kan også sige umiddelbart efter, at Jesus gik hjem og satte sig ved højre side af majestætens trone, altså af Gud, vor far, i himlen. Og så var hans løfte, det var, at så ville han sende ned til jorden den hellige ånd. Så det er faktisk noget af det, der sker i vældig stor udstrækning i dag, at den hellige ånd fylder mennesker. Og så giver det forskellige manifestationer. Jeg håber, at du har oplevet det her, ellers så kunne du opleve det nu. Jeg har faktisk flere gange bare bedt over tv, og så har det vist sig, at folk har set hjemme i deres stue, og så er den hellige ånd kommet over dem, og de har så begyndt at tale i ukendte sprog. Og det kan du faktisk opleve akkurat nu. Den hellige ånd kan komme over dig, og du kan begynde at tale i ukendte sprog. Og jeg vil gerne bede for dig faktisk nu, hvis det ellers du ønsker at blive døbt med den hellige ånd. Der står faktisk noget specielt løfte omkring det at blive fyldt med den hellige ånd. Det står, at hvis vi beder om at få den hellige ånd, så kan vi være sikre på, at vi får ikke noget andet. Så skulle du føle et eller andet mærkeligt, så er det altså ikke så mærkeligt, fordi at det er en naturlig følge af, at den hellige ånd kommer over dig. Så det kan så ske på forskellige måder. Det kan ske, som jeg fortalte i et tidligere program her, jeg bag for en sygdom, ikke også en, der har dårlig hjert. Og da jeg så bag, altså over tv, hun ser det hjemme foran tv-skærmen, så kommer den hellige ånd på hende, og så bliver hun ligesom slynget hen ad gulvet, og der ligger hun ligesom, som om hun fra bevidsthed, der ligger hun så i halvanden time, og når hun så rejser sig op, så har hun fået nyt hjerte, ny balancenerve og nye knæer. Og det er faktisk noget af det er sådan nogle manifestationer, der kommer, når den hellige ånd kommer til at arbejde. Men det, som altså også kan ske, det er egentlig bare ganske enkelt det, at vi begynder at tale ud. Vi kan godt opleve det måske i første omgang, som om det var en bøn. Det kan være noget, vi siger i form af bøn, og det kan også være noget, vi bare siger på forskellige andre måder. Fordi det der med at få et sådan sprog fra Gud, det er egentlig,
Ja, egentlig naturligt. Det behøver ikke være sådan noget overspillet noget, eller for eksempel, fordi at, for eksempel så kan jeg jo slå over i at tale tunge sprog, altså det vil sige tale et sprog, som jeg ikke kender. Og det er selvfølgelig nok en lovprisning til Gud. Det er en tilbedelse af Gud, men jeg forstår ikke selv egentlig, hvad der bliver sagt, men derfor kan det godt virke sådan helt naturligt, og på samme måde så kan den hellige ånd faktisk komme over dig, der hvor du ser derhjemme nu, og du kan faktisk bare tale ganske enkelt ud. Nu skal jeg bede for dig, fordi når vi nu beder om, at du skal få den hellige ånd, så får du ikke noget andet, så kommer den hellige ånd over dig, og så kan Gud også bruge dig til at virke på forskellige måder. Du kan bede for andre, og du kan sprede fred og glæde. Og en af manifestationerne er altså også, at du kan tale i et sprog, som du ikke kender. Som for eksempel, vi kan tale sammen nu her, du og jeg, og du kan bare tale helt naturligt ud. Sikker du andali basanto du guasi de libita quanto du du bala kasi de la quanto la da da bala kasi da logo da dobo la kasi a la quanto dita da bala kasi na la guada da bala quanto da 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 bala kasi li ako suri ala ba san di la bala quanto da bala quanti da ba. Det er ikke sikkert, at du kan forstå, at det er et sprog, og det kunne jeg heller ikke. Men faktisk så er det ikke så nemt at kende det ene sprog fra det andet. Jeg oplevede altid det, når jeg var i Indien, så var der nogen, der gerne ville blive fyldt med Helligånden. Og så forstod de ikke rigtigt det der med at tale i et ukendt sprog. Så for at demonstrere for dem, at der er mange forskellige sprog på jorden, så talte jeg selvfølgelig lidt dansk til dem, og så talte jeg i tunger, og så lod jeg dem så gætte på, hvad er så dansk, og hvad er tungetale, som er givet direkte ved den hellige ånd. Og de gætter næsten altid forkert, fordi at når jeg talte i tunger, så troede de, at det var dansk, og når jeg talte dansk, så troede de, at jeg talte i tunger. Så det er altså et sprog, som vi egentlig, altså som vi ikke kender, men Gud er med os, han vil virke, og han vil faktisk virke gennem dig akkurat nu. Han vil gerne fylde dig. Og så står der om, at når vi tager imod den hellige ånd og ild, så står der faktisk om, at det giver os kraft til at være et vidne for Jesus. Så hvis du nu for eksempel allerede er blevet en kristen, og du synes, åh nej, hvordan skal jeg? Jeg vil så gerne dele det med andre, men det forstår jeg mig bare ikke på. Nej, men det er helt naturligt, at du har det sådan. Jeg havde det faktisk selv sådan, fordi jeg havde faktisk sådan, jeg er faktisk et handicap, jeg kunne ikke tale faktisk. Jeg kunne ikke tale i forsamlinger, jeg kunne ikke tale nogen ting i det hele taget. Og hvis jeg blev sat for eksempel op på en talerstol eller foran en forsamling, så gik jeg fuldstændig i stå. Jeg kunne ikke sige noget som helst. Og så det er helt naturligt, at vi kan have, hvis det er faktisk en slags frygt, det nærmest binder os, for der er jo ikke noget at være bange for sådan set, men det kan vi bryde ned ved den hellige ånds kraft. Så du som gerne vil have frimodighed i stedet for generthed, jeg kan gerne bede for dig, og så kan det ske en forandring i dit liv akkurat nu. Så i Jesu navn, så kommer jeg nu frem for dig, Gud, og jeg beder om, at du vil komme den enkelte til hjælp nu her, og jeg beder om, at du nu på en ekstraordinær måde vil udgyde af den hellige ånd, som du har lovet kommer ned fra himlen, og vil bare takke dig, far, fordi den allerede er kommet, og jeg bare takker dig, fordi nogen bliver mødt med den hellige ånd akkurat nu. Så jeg bare takker dig, far, fordi at du er den, der virker nu i Jesu Kristi navn. Vi bare takker dig for din nåde. Og det er faktisk vældig vigtigt, det her, at du forstår, at der er en ting, der er mange betydningsfulde ting, vi kan finde i Bibelen, men faktisk så har jeg oplevet, at det der med, at der er ligefrem nogen, der tror, at de er syge, og også kristne for eksempel, og så har jeg ofte fundet ud af, at det, at de tror, at de er syge, det er bare fordi, de har glemt at bede til Gud i dag. Fordi når vi beder til Gud, så vil vi blive fyldt med kærlighed, glæde, fred, langmodighed, mildhed, godhed, trofasthed, sagtmodighed og selvkontrol. Vi bliver fyldt med det, som Guds ånd virker. Altså, det vil sige, frugten af Guds ånd bliver vi fyldt med, og så bliver det, får vi en god dag. Og hvis det er sådan, at du ikke rigtig har haft tid til at søge Gud den dag, jamen, så kan det være, at du ikke føler det så godt som ellers.
Og så er årsagen ikke, at du pludselig er kommet en sygdom over dig. Nej, så er årsagen bare det, at du ikke har fået henvendt dig til den levende Gud i dag. Det står også om, at dem, som tjener vel, de skal vinde sig stor frimodighed i Herren. Så hvis du tjener vel, så skal du vinde dig stor frimodighed i Herren. Og så vil du måske spørge, jamen, hvordan kom jeg så over mit problem? Det kom jeg faktisk over ved at blive fyldt med den hellige ånd. For så tager den faktisk al den der frygt, som det jo egentlig er, så tager den hellige ånd frygten bort fra dig, og så bliver du bare fri til at dele Guds ord med andre mennesker, for eksempel, og du bliver fri til at tale der, hvor du skal tale, og så kan man måske sige, at det er også vigtigt, at man siger der, hvor man skal tige, og det kan vi faktisk kun finde ud af ved at blive ledet af den hellige ånd, men det kan vi så til gengæld også. Så den hellige ånd er her akkurat nu, og den hellige ånd vil virke, og den hellige ånd vil lede dig resten af dagen. Faktisk så er det en god idé at starte dagen med at bede en bøn til Gud. Og du kunne for eksempel, ja faktisk så kan du godt egentlig starte med at bede fadervor. Mange har hørt det i kirken i en eller anden sammenhæng, eller på radiogudstjeneste, eller hvornår de nu har hørt det. Og der er faktisk vældig store dybde i den. Prøv at tænke på, hvad det egentlig står der. Nu kan jeg næsten ikke nå det i det her program, men jeg vil alligevel prøve. Og så lyder fadervor sådan: Du vor far, som er i himlen, lad dit navn blive helliget. Lad dit rige komme. Lad din vilje ske på jorden, således som den også sker i himlen. Giv os i dag vort daglige brød, og forlag os vor skyld, som også vi forlager eller tilgiver dem, som har forsyndet sig mod os. Og til dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Det er faktisk vældig vigtige ting, det her. Fordi det er egentlig, man kan sige, en måde, hvor vort liv kommer på plads på. Fordi hvis vi kan bede den her bøn, ikke bare ramse dem, den er der sådan, det måske løs, som om jeg gjorde nu her, men det gør jeg faktisk ikke, fordi jeg mener, det er egentlig ganske alvorligt, at det er så afgørende, at vi kan sige, du vor far, som er i himlen, lad dit navn være hellig, lad dit rige komme, lad din vilje ske på jorden, som den sker i himlen. Giv os hver dag vores daglige brød, forlag os vores skyld, som også vi forlager vores skyldnere. Læg os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Og med det siger vi tak for nu og på gensyn.